Sætninger. Hoved- og ledsætninger. En ledsætning er et led af en anden overordnet sætning. De fleste ledsætninger bliver indledt af underordnet konklusion. Nogle af de vigtigste sætningsindledere er das, wenn, will, auf og als. Når man ser disse ord i starten af sætningen, kan man hurtigt gå ud fra, at det er en ledsætning. Ikke-reglen er den mest brugte regel. Den kan man bruge til at finde ud af, om det er en hovedsætning eller ledsætning. Hvis ikke kan stå mellem subjektet og verbet, er det en ledsætning. I ledsætninger skal verbet altid stå til sidst i sætningen. Det ser vi blandt andet i teksten her, hvor der er en ledsætningsindleder, som hedder bis. Og derfor kommer fallis så til at stå til sidst i sætningen. Stop den.